smutter over. Vi cykler her rundt i byen på vores lille turist-fotoshoot. Gennem strøget lige nu. Solen skinner, det er mandag, det er lækkert. Hvad er det, skal starte en blog? Det er mig og Akke. Jeg vil også en turistblog. Det var en lille blog. Wow. Ej, det ser ret sygt ud der. Vi kan lave sådan en musikvideo. Man må ikke se det. Vi kan lave en musikvideo. Vi laver musikvideo. Vi er crying. Det er ret sygt det her. Jeg sidder bare chiller. Du ved det. Det ved det Der kommer ikke. lige en lille buk. Det er Akke, det er chaufføren. Den er cykeltaxa. Yeah. Vores lille MC Judith brandbil. Det er ikke en brandbil, jeg ved ikke, hvad det er. Brandcykel. Det er en nitrobike. Der er bare for stærkt. Du må da indrømme, jeg er sgu rimelig god til at køre på den her.